Det er din tur til lidt. Nå ja. Hvem skal jeg læse til? Din matematiklærer? Nej. Historie nu. Historie der. Nej, ikke historie nu. Yes. Så fortæl din historie. I skal vælge 2 ting / objekter hver. Okay. Når I har valgt disse 2 ting / objekter, skal I sige til lillemesteren, dette har vi valgt. I har 5 minutter. Tiden starter nu. Okay, så når han siger 2 objekter fra, så tænker jeg, så skal vi have noget solidt. Jeg tænker, måske en bold eller noget. Man kan altid bruge en bold. Husk nu at passe på opgaven, Rasmus. Her, stop med her. Vi kommer ned om. Jeg tænker helt sikkert en bold eller et eller andet. Husk noget stort. Ej, lad os lige affast. Lad os lige, hvad tror du, vi skal med de 2 ting? Det Højst sandsynligt ikke. Det kan man ikke have noget. Kaste noget, ikke? Eller hvad? Det kan man ikke have noget. Jeg tænker, en bold er altid godt. Og Sådan en spikeball. Det kunne være den ene. Jeg tror... Eller hvad? Eller skal det være... Jeg tænker, det her er et objekt. Jeg tænker, den her er ikke god. Det er både en stor og en bold i en. Jamen, hvad hvis det lige pludselig er noget, du skal stable ovenpå den? Men så skal jeg sådan noget fast. En faktisk dåse. Vi kan godt tage en dåse. Jeg tager en øldåse. Ja. Ja, tak. Hvad hvis vi skal kaste med den? Hvad for noget lort kan vi ikke lige herinde? Du kan sgu da godt kaste en dåse langt, kan du ikke? Den her, den ser udnyttet ud. Ja, det er blond øl. Væk med det lort. Yes. 2 ting. Ja. Har du en tennisbold? Ja. Og vi har et rundboldsæt. Fuck, vi skal spille rundbold. Jeg troede ikke, vi havde et rundboldsæt, men det har vi. Vi kan bare spille rundt i dag eller morgen jo. Måske først i morgen, så. Ja. Men jeg mangler også en ting. Hvilken vil du have? Nå, har vi alle 3 nu? Vi skal have 2 ting hver. Ja. Så jeg tænker, hvis du nu tager... Hvilken en er god sammen med øppen, tror du? Jeg tænker den her. Nej, den er god sammen med den her. Så kan vi... Det er min far. Ja, det har jeg på video. Nej. Opfør dig ordentligt. Jeg kan da ikke tage mine boller. Giv mig mine boller. Det er dine kugler. Okay, du får den, og så tager jeg den her 2. Er vi enige? Ja. Hvad var det fandme, vi skulle sige? Jeg ved ikke, Jeg går lige lommerne. Jo, vi skulle se et eller andet. Vi havde noget. Vi skulle se et eller andet oversætning. Nå ja, det er vores ting, der er der. Det er yes. Du skal holde op. Det har vi valgt.